Kunne du tænke dig at eje en Trendnik hoodie eller t-shirt? Så har du muligheden nu. Du kan købe den lige nu i linket i beskrivelsesboksen. Eller hop ind på merchcity.com. Hej alle sammen. Velkommen til min kanal. Mit navn er Emmy, men her på YouTube, der går jeg under navnet Trendnik. Og i dag, der har jeg en lidt anderledes video til jer. Jeg har nemlig besluttet mig for at slette alle videoer, der er på min Trendnik Second kanal. Bare rolig, det er ikke den her kanal, det er min anden kanal, hvor jeg ikke har uploadet noget i rigtig, rigtig lang tid. Men der er nogle videoer på den kanal, som jeg ved, at rigtig mange af jer derude stadig ser og er rigtig glade for. Og der er også nogle af dem, jeg er vildt glad for, fordi jeg har brugt sindssygt lang tid på dem. Og derfor har jeg besluttet mig for, at jeg simpelthen også vil uploade dem på kanalen her. På den måde, så har I alle sammen stadig mulighed for at se dem, hvis I har lyst til det. Og jeg vil putte dem alle sammen ned i én playliste, som jeg vil kalde Trendnik Second, så I ved, at de alle sammen derindefra er fra min anden kanal, som jeg så vil slette. Og som I nok kommer til at se, så er de her videoer, de er relativt gamle, så derfor så kvaliteten er lidt anderledes. Jeg ser lidt anderledes ud, og det hele foregår bare lidt anderledes. Men det er så også vigtigt for mig at fortælle, at jeg ikke længere har en hamster. Jeg får det her spørgsmål rigtig, rigtig tit. Og jeg har altså ikke en hamster mere. Jeg har ikke haft en hamster i lang tid. Dengang jeg flyttede fra min lejlighed for at flytte sammen med min kæreste, der måtte jeg ikke have min hamster med. Så jeg gav ham til en sød pige. Og i og med, at jeg bliver spurgt om det her hele tiden, så synes jeg bare lige, at jeg vil fortælle jer det en gang til. Jeg har vist jer, hvordan man laver et hamsterbur med ting hovedsageligt kun fra IKEA. Og jeg har vist jer et kæmpe haul omkring de ting, jeg købte til min hamster. Og nu er tiden simpelthen kommet til den video, hvor jeg indrettede mit hamsterbur. Og det er simpelthen bare det, dagens video kommer til at handle om. Og det bliver måske en lidt sjov vinkel, vi kommer til at filme det her på, for jeg kan ikke rigtig tage kameraet længere tilbage. Og i og med, at jeg ikke kan det, så når jeg rejser mig op for at putte noget ned i buret, så kan I ikke rigtig se mit ansigt. Så jeg tænker, at vi klarer det nok. Det går nok. Det er jo buret, der er i fokus. Så jeg tænker, at vi bare skal hoppe i gang. Og for ligesom at kunne dele buret op, der har jeg lavet den her lidt specielle opdeler. Og jeg skal nok sådan forklare jer, hvad de forskellige ting gør. Men nu putter jeg den lige ind i buret, så I kan se, hvor den skal være henne. Og så kan jeg forklare derfra. Sådan der, så er den ligesom sat ind i buret. Som I kan se, så deler den det op i tre områder. Og det er meningen, at jeg vil lave det her område til at være et stort gravsted. Så området bagved her, det skal være et sandsted. Og så resten, det skal være sådan ligesom et almindeligt hamsterbur, eller hvad man siger. Så jeg tænker, at herover der starter vi. Jeg har tænkt mig at putte boksekomfort i. Jeg er ikke helt sikker på, at jeg har nok. Hvis ikke jeg har nok, så blander jeg det sammen med det, der hedder Carefresh, fordi de minder meget om hinanden, og de skulle være rigtig gode til at holde tunneller. Så jeg tænker, at det går vi bare i gang med. Sådan der, så er det fyldt op. Jeg havde overhovedet ikke nok bokser, og det tænkte jeg godt, jeg ikke havde, fordi jeg havde kun en lille pose. Og det her, det var et kæmpe sted, så det blev fyldt op med en masse Carefresh. Og nu tænker jeg, at den lille boks, der er heroppe, der vil jeg fylde noget Eco Earth i. Og så vil jeg bruge sådan en lille Bendy Bridge til at sørge for, at min hamster kan komme fra det ene sted op til det andet sted. Sådan der. Jeg er mega tilfreds allerede. Jeg ved godt, at vi nærmest ikke har puttet noget af mit bur, men jeg føler bare allerede, at det bliver et super, super hyggeligt bur. Jeg har sat sådan nogle små to kokosfugler i, som han ligesom kan enten gemme sig i, eller grave ned i, eller gemme ting i, eller hvad det nu skulle være. Han havde lyst til det. Jeg synes bare, det passer rigtig, rigtig godt ind. Og jeg ved ikke, det her Eco Earth, det er jo lavet af kokosnød, og jeg ved ikke, jeg havde åbenbart forventet lidt, at det lugtede lidt af kokosnød, men det føles som jord, det lugter som jord. Der er intet over det, hvor jeg vil tænke kokosnød. Jeg vil bare umiddelbart tro, at det var jord. Men det er lavet af kokosnød, og det synes jeg er vildt nice. Nu vil jeg putte noget sand ned i den her lille, hvad kan man sige, opdeling hernede. Og det er sand, jeg selvfølgelig har steriliseret. Jeg vil lave en video om, hvordan man gør det, fordi at det har jeg også spurgt om før, om I havde lyst til at se, og det var der rigtig mange af jer, der havde. Jeg tænker, at det var lidt meget at lave to videoer på samme tid.
omkring buret. Så her i første omgang, der har jeg bare selv steriliseret det, så næste gang, så skal jeg nok filme det og vise det til jer. Men jeg har i hvert fald noget steriliseret sand, som jeg vil putte ind i den lille boks, der er herinde. Sådan det er. Jeg er røget helt vildt langt ned, som I kan se, men det er mega hårdt at sidde på hook hele tiden, så jeg har sat mig direkte ned på gulvet. Så derfor så sidder jeg helt hernede, det er måske lidt underligt. Men nu er selve sandstedet lavet, og det vil sige, at jeg mangler kun én strøelse nu, som skal i resten af buret. Og inden jeg putter den i, så er det vigtigt, at jeg lige siger, at det ligner savsmuld, men det er ikke savsmuld. Der er en, der har spurgt, om savsmuld er sikkert for hamster, og det er det ikke, fordi at hamsters lunger er meget, meget sensitive, så de kan ikke klare, hvis der er støv. Og savsmuld i sig selv er mega støvet, men det jeg har købt, det hedder Aspen Wood Bedding, og egentlig så hedder det Aspen Snake Bedding, men andre steder i andre mærker, der hedder det Aspen Wood Bedding, og det er egentlig wood shavings på engelsk, så lidt ligesom savsmuld, men det her det er simpelthen lavet til ikke at være støvet. Inden jeg putter det i, så skal jeg lige putte et stort hamsterhus, selvfølgelig lidt et hamsterhus, men et stort hus ind i, som ligesom skal dække sådan lidt til, og så vil jeg putte selve strøelsen i, og så vender jeg tilbage lige om et øjeblik. Så er buret faktisk færdig indrettet. Alt det mangler nu, det er selvfølgelig en lille hamster. Og ham vil jeg overflytte, så snart han vågner. Hamster, der er jo nogen, der vågner om aftenen og er vågne i løbet af natten. Og jeg vil personligt selv blive irriteret, hvis jeg blev vækket midt om natten, hvor det der, jeg sover. Nu hvor jeg selvfølgelig er vågen i løbet af dagen. Men hvis jeg blev vækket midt om natten for at skulle blive flyttet et andet sted hen, så vil jeg personligt blive lidt irriteret. Så jeg venter lige på, at han selv vågner op, og så flytter jeg ham herover i. Og så er det simpelthen færdigt. Jeg vil garanteret tilføje nogle flere ting og fjerne nogle ting og gøre sådan lidt forskelligt ved buret undervejs. Men for nu, der synes jeg, det er færdigt, og jeg er mega tilfreds med det. Hvis I kunne lide den her video, så husk mig gerne at give den et like, for det vil betyde rigtig meget for mig. Husk også meget gerne at abonnere på min kanal, hvis I ikke allerede har gjort det, og godt kunne tænke jer at se mine fremtidige videoer. Og ja, så håber jeg virkelig, at vi ses i min næste video. Ha' det rigtig godt indtil da. Hej hej.